Nu skal vi prøve at bejse noget. Her der er noget spritbejse, sort spritbejse, almindelig sprit, hvor er kommet noget bejse, sort pigment i til en halv liter. Vi skal prøve at putte på det stykke træ der, så det adskilt af noget tape, sort tape. Og her der skal så noget på næste stykke, der skal så noget hjemmelavet bejse, som består af ståluld og eddike. Og så her på det næste, der skal vi have 3-dobbelt salmiakspiritus, som bliver smurt på, og så bliver det varmet med en varmepistol. Og til sidst her, der skal vi have olie med sort pigment i. Og i dag, der vil vi så få lavet spritbejse, og det her hjemmelavede bejse, og så vil vi en af de andre dage prøve med det næste her. Så må vi se, hvordan det bliver. Vi starter med den her hjemmelavede bejse her. Prøver jeg lidt her at putte på her. Jeg har ikke prøvet det før, så jeg ved ikke, hvad det går ud på, men nu prøver jeg at se. Og det er jo ikke sådan, så det bliver momentant sort det her, men det skulle gerne blive sort sådan efterhånden, som det ligesom går tid. Men der sker faktisk noget, kan jeg se. Allerede nu, kan jeg se. Det er egentlig ret sjovt at se, faktisk. Det er bare så eddike, og og ståluld. Ej, for det er sjovt at se. Ikke? Hva? Det er helt sindssygt, altså. Ikke? Jo. Nu tænker jeg, hvor meget det lå ned ad siden her, skal vi se. Og så skal det faktisk blive endnu vildere, når det bare det står på her. Det kan godt være, det var måske et hit med det her, faktisk. Det ser meget cool ud, gør det ikke det? Jeg er da blevet utrolig overrasket over det, vil jeg sige. Altså så meget det er så effektivt der. Det ser helt sindssygt ud, og jeg siger det ikke? Det var meget. Altså det er helt sindssygt, ja. Så så er der så rødt ved siden af her, som vi lige, duber. Det der som sker ligesom her, som jeg fornemmer, det er jo, at den jern, der ligesom er kommet i eddiken, den går ned ligesom og reagerer med den garvesyre, der er nede i træet. Så de der, sådan, jeg tror, det er sådan en form for nogle jernioner, de går så ned i træet og reagerer sammen med garvesyren, så det bliver sort. Spritbejse her, som jeg har. Og det jeg så vil gøre, jeg faktisk vil prøve at se, om jeg bare kan hælde det ud. Nu er vi så ude i brygger, så kan man godt sådan svine lidt og sådan noget. Man kan se meget sort ud i hvert fald. Så jeg skal bare hælde meget forsigtigt ud her, sådan her. Og så skal vi bare jævne det ud. Sådan her. Det ser også sort ud i hvert fald. Så skal vi så bare så koste det andet ser lidt finere ud, synes jeg. Ja, jeg synes, det andet ser meget bedre ud, faktisk, vil jeg sige. Lidt mere. Med alle tingene. Hold da kæft, der kommer så lidt rigeligt meget på. Nå, okay. Nu skal vi passe på, at ikke få noget på tøjet. Okay. Så det går vi nødt til at dukke noget af. Så smører vi lige ind, så det sådan rigtig kan suge. Ja, det er rigtigt, det er jo der, at spritten det fordamper også jo. Så var det så. Men ja. Men det må så bare ligesom ligge, og nu kommer der så lige lidt vel rigeligt på. Jeg har faktisk lyst til at dukke noget op, og så smøre det. Nu skal vi så passe på, at vi ikke kommer til at, nu er vi nødt til at starte et stykke nyt køkkenrulle. Vi kan ikke tage og dukke med det der, hvor der er det der på, så jeg kommer lige tilbage. Det er måske også være at dukke der, lige på at dukke det, så der ikke er så meget på igen. Og så smører vi ud igen, ja. Sådan her der, så smører vi igen her. Så bliver ud. Så har det stået i 5 minutter, det her bejse, vi har lavet her, og tørret ind. Spritbejsen og den her hjemmelavede bejse af eddike og ståluld, og det skal siges, det er bare almindelig eddike, sådan noget, men sylter med også og laver gurksalat og sådan noget. Så, men hvis du synes, det hjælper dig i din søgen efter noget bejse noget, så kan du se, om det har en effekt i morgen, for eksempel kigge på det igen, så ser vi, om det har fået et godt resultat, om det smitter af, og hvad det prøver at kigge på i morgen, når det tør helt op. Men subscribe, hvis du synes, det har været spændende for dig, så er det bare super. Fint. Ses.